For mig der betyder sagen noget, fordi jeg har haft det tæt inde på familien. Min morfar havde det, og så har man ligesom oplevet, hvad det gør ved personer, men også dem omkring. Så derfor synes jeg, at det er rigtig vigtigt, at man støtter en sag og hjælper der, hvor man kan. Tusind tak. Det betyder rigtig meget, at du kan få sådan en med. Men jeg er med i dag, fordi at Emilie hun skrev, at hun var blevet indsamler. Og jeg har selv en farfar, som er meget slemt ramt af det. Og derfor tænkte jeg, at det var en perfekt mulighed for at hjælpe til der, hvor jeg kunne. Det her er en god række. Dem kan vi lide. Ja, det kan vi. Det er det nemlig. Det er rigtig rart. Nå, hvor godt arbejde. Tak. Tak for jeres indsats. Tak. Tak for donationen. Ja. Jeg synes egentlig, det går meget godt. Man skulle lige i gang med, at folk lige åbnede dørene, men folk har været rigtig søde, og vi har fået en masse donationer allerede, så det er virkelig dejligt. Ja.